lille forestilling er Kvinde kend din krop fra Mokkopark. Wow, wow. Jeg vil gerne på vegne af Mokkopark og på holdet og på alle os oppe i Allerøds vegne sige tak til kvindebevægelsen. Og jeg vil gerne sige tak til de kvinder, som står bag de fantastiske bøger, vi har dramatiseret. Jeg vil gerne sige tak til forlaget for et godt samarbejde, for vores koproduktionspartner i Norge, der hedder Teater Rogaland, Stavanger. Til storkapitalen for at finansiere alt det her, og den flinke jury. Og til et helt fantastisk hold, der står nogle af dem her. Der er nogle flere. Og til dig, Camilla Wacko-Breckling. Tusind tak. Hvor er det vidunderligt. Sådan en pris giver både styrke og mod. Tusind, tusind tak. Tak til kvinderne bag Kvinde kend din krop-bøgerne. Og tak til Mokkopark for at få ideen om at gøre det til teater. Og tak fordi I gav mig opgaven. Den var stor. Og det krævede både blod, sved og tårer at finde retningen. Men vi fandt vejen. Maria Rik, Kasper Leisner. Tusind, tusind tak. Tak for jeres mod og fantastisk samarbejde. Tak til hele holdet. Tak fordi I gav alt det bedste. Vi gjorde det sammen. Tak.